Velkommen til en halv times live musik fra Radio Jazz. Radio Jazz er en station i København, der sender jazz fra mandag til fredag 21 til 04 om morgenen og i weekenden fra 12 til 16. Det kan høres på 102,9 FM og 104,5 på kabel. Og så selvfølgelig også på vores hjemmeside www.radiojazz.dk. På FM-båndet der kan man også høre i hverdagene fra 16 til 17. Radio Jazz er en frivillig radio, der er omkring 100 frivillige, og økonomien hænger primært sammen på grund af, at der er en støtteforening, Radio Jazz Venner, som man kan melde sig ind i. Det kan man gøre ved at ringe enten på 33 32 90 01 ned til radioen, eller man kan også skrive en mail til kontakt@radiojazz.dk. Det koster 200 kroner to gange om året. Nu til musikken, hvor vi skal til Copenhagen Jazz Festival i 2011 og høre Søndergaard Sørensen Kvintetten. Det er Jens Søndergaard på altsax, Jens Erik Sørensen på tenorsax, Ole Mathisen på klaver, Dennis Trude på trommer og Ture Klint Larsen på bas. Først skal vi høre Horace Silvers Sister Sadie, så kommer Blues Up and Down skrevet af saxofonisterne Gene Ammons og Sonny Stitt. Dernæst Line for Lions, der er en Gary Mulligan-komposition, og til sidst How High the Moon. Så værsgo til Copenhagen Jazz Festival 2011 på Vandkunsten den 5. juli. We'll be right back.
Thank you.
Radio Jazz er en station i København, der sender jazz fra mandag til fredag 21-04 om morgenen og i weekenden fra 12 til 16. Det kan høres på 102,9 FM og 104,5 på kabel. Og så selvfølgelig også på vores hjemmeside www.radiojazz.dk. På FM-båndet der kan man også høre i hverdagene fra 16 til 17. Radio Jazz er en frivillig radio. Der er omkring 100 frivillige, og økonomien hænger primært sammen på grund af, at der er en støtteforening, Radio Jazz Venner, som man kan melde sig ind i. Det kan man gøre ved at ringe enten på 33 32 90 01 ned til radioen, eller man kan også skrive en mail til kontakt@radiojazz.dk. Det koster 200 kroner to gange om året.